Her kan du se, hvordan du anvender en VMS-tjeneste for datafordeleren i QGIS. Først skal du bruge denne URL. Du skal huske at indsætte eget brugernavn og password for din tjenestebruger. Herefter skal du åbne din GIS-klient. Klik på ikonen for at tilføje et VMS-lag. Tryk på Ny. Vælg et navn. Og herefter indsætter du din URL. Husk at sætte dit brugernavn fra din tjenestebruger samt dit password direkte ind i URL'en. Så trykker du på Forbind og vælger det ønskede lag. Herefter vælger du billedkodning og koordinatsystem. Tryk på Ændre. Her skal man vælge et koordinatsystem, ellers vil programmet default hente geografiske koordinater. Dette gøres ved at åbne Universal Transverse Mercator. Vælg ETRS 89/UTM Zone 32N EPSG 2583.2. Klik derefter på OK. Tryk på Tilføj og luk. Så er du klar til at arbejde med din VMS-tjeneste direkte i QGIS.